Se, hvor hyggeligt det er. Næh, så hyggeligt. Det vil jeg godt lide. Så, op til. Ja, mig og mit duftlort. Jeg prøvede at lave en meget lille kort video af. Se, hvor hyggeligt jeg bor. Næh, se, hvor hyggeligt jeg ikke ser. Han er på vej i bad. Sådan det. Kom. Bum ja. Godmorgen, skat. Skal vi op til Helsingør nu? Skal vi til Helsingør nu? Skal vi til Helsingør hjemme, så lad os da tage til Helsingør, baby. Så. En lille vlog-opdatering var ved at være på sin plads. Vi har været i gang i cirka et halvt år, og vi har cirka lavet omkring 30 vlog-ish. Det er sgu okay. Det er jo godt lide mig. Ja. Min snap er fyldt. Der er ikke noget godt. Der er ikke plads til flere. Så det er ikke fordi, at man ikke bare skriver alligevel. Gud. How to make a morning snap. Så har jeg sat filter på, så skal vi bare finde et eller andet, hvor man ikke bare tager alt for det. Måske. Bare vise lidt. Jeg har haft, jeg blev smidt af Instagram et par gange. Og så har sidste gang spillet bare nok af skad. Ikke mere, jeg gad ikke prøve at åbne den, og det kunne være ligegyldigt. Og det er så måske et halvt år siden nu. Og jeg kan ride, at skulle få en Instagram igen. Måske skulle jeg bare holde min account lukket den her gang. Må vi se på. Prøv lige at se her. Jeg sværger jer. Jeg vil skynde mig at sige tak for over 400 følgere på Twitter. Det synes jeg er lidt fedt. Twitter, det er jo en af de der kampe, hvor jeg nogle gange smider små søde badevideoer på, hvor man kan se det hele, og sådan generelt, det er jo lidt mere usensureret derinde, så vil man se mig lidt mere usensureret, så husk at følge min Twitter-account. Lige pt. Så har vi lige over 400. I'm happy. Den får jeg egentlig heller aldrig rigtig reklameret for. Det skulle egentlig for dårligt. Men altså, der ligger flere nøgenvideoer, nøgenbilleder. Jeg kan vist også til at lege lidt med mig selv indimellem. Ups. Jeg har lige været i Facebook-fængsel. Blev meldt 5 gange på samme billede. De 3 første anmeldelser, dem fik jeg også annulleret, og de sidste 2 stod bare som overventende. Wow. Nå, men jeg er på Facebook igen. Jeg overvejer lidt at få en Instagram. Nu må vi lige se. Maybe not. I så fald så overvejer jeg kraftigt, den skal være privat den her gang. Det kunne man ikke høre det ordet. Jeg vil få pakket det sidst og komme ud af døren.
fordi jeg er på vej til Amager. Rigtig mange aftaler lige nu, så det må jeg nok hellere begynde lige at sørge for at være klar til. Fuck. Okay. Vi skulle have haft cheesecake. Hey, kom. Vidste du? Jeg sværger dig, jeg hader den her. Why you do this shit to me?